Der var både festuge og fodbold i Aarhus i dag. Det klassiske opgør mellem AGF og Vejle Boldklub, og valenserne kom med en ekstra attraktion. Mark Strudal, tidligere i schweiziske Grasshoppers, havde taget stjernenykkerne med hjem fra udlandet, og gad ikke engang svare, da TV2 stillede op til det interview, der på forhånd var aftalt. Men i det mindste har Mark Strudal noget at have nykkerne i, og det fik han hurtigt bevist. Så her vi er i kampens første minut. Johnny Mølby, Jakob Laursen, bolden ind til Mark Strudal. Og så står det 1-0 til Vejle. Koldblodigt og selvsikkert er Strudal udenom Mark Riber. Og AGF får lige netop den start, holdet ikke skulle have. Men AGF kom igen. Der spillede 17 minutter. Troels Rasmussen sparker over en hel banelængde. Vejles forsvar står stille. Og det er Torben Christensen, der prikker den forbi Bøje Harbekost. Og 1-1. Alt for passivt Vejle forsvar. Og Bøje Harbekost virker nærmest skræmt af Torben Christensen. Målet, ja, det satte for alvor gang i kampen, hvor blandt andet Mark Strudal viste, hvor farlig han er. Det kommer der et eksempel på her. Mark Strudal er kropstærk og hele tiden tændt, når Vejle angriber. Men AGF kunne også. Lars Friis kaster indkast. Mark Riber forlænger. Bolden ud til Erik Madsen. Og højre benet på, 2-1 til AGF. Igen er Vejle forsvaret for passivt. Erik Madsen er i helt fri position til at score. Sådan skal det gøres. Dengang var Harpekost uskyldig. 2-1 til AGF efter 25 minutter, og minuttet efter er der igen panik i Vejle forsvaret. Først er det Mark Riber, der er det Torben Christensen, og 3-1 til AGF. Her i langsom gengivelsen kan man se, at Bøje Harpekost slet ikke havde en god dag i dag. Mark Riber fumler, og der Torben Christensen. Så måtte Vejle forsere Johnny Mølby til Brian Steen Nielsen, ind til Mark Strudal. Og som altid, når han er i Vejlefeltet, er han farlig. Men her slipper AGF med skrækken. Med Vejles pres fik AGF gode kontramuligheder, som her, hvor Søren Andersen er ved at slippe forbi. Men 3-1 til AGF. Resultatet efter første halvleg. Straks fra anden halvleg var det de røde-hvide, som sad på det hele. Og allerede efter 6 minutter giver det resultat. Johnny Mølby til Mark Strudal. Og han gør det til 3-2. Her kan vi se, hvor flot forarbejdet Johnny Mølby er. Han spiller en stor kamp. Her får Strudal bolden. Han gør det rigtige. Kigger op. Og fornemt placeret forbi Troels Rasmussen. Vejle spillede bedst resten af kampen og pressede, men det gav ikke nogen mål. AGF vinder kampen med 3-2, på trods af fremragende spil af Mark Strudal. Manden her, der har fået en flot comeback til dansk fodbold. Her er resultaterne af dagens kampe i Superligaen. AGF Vejle 3-2, Frem Silkeborg 2-2, Lyngby Næstved 0-2, OB Brøndby 0-2 og endelig OB B1903 1-2. Og stillingen her, hvor vi er halvvejs i grundspillet. B1903 er ny i front med bedre målscore end Brøndby. Lyngby er på tredjepladsen efter nederlaget til Næstved, og i bunden er Vejle stadig sidst, trods to mål af en nyindkøbte Mark Strudal.